det er så svært, fordi altså, hvad skal forhandlerne også gøre, altså fagforeningsforhandlerne ligesom gøre, når rammerne ligesom ikke er til det. Men altså, det er vildt svært. Jeg oplever, at der er sådan sammenhold på ja, græsrodsniveau, og jo, man står også sammen i en hovedorganisation og prøver at stå sammen, men det er bare svært, når man jo på en eller anden måde også kæmper om de samme midler. Ja. Så når vi gerne vil have en højere løn, så kan det principielt, altså inden for systemet nu, går det ud over nogle andre grupper, hvis vi så får mere i løn. Ja. Så er der nogle andre, der må holde tilbage. Og hvis man havde den solidaritet, som man burde have, eller hvad man siger, så havde man jo for lang tid siden sagt, hvem er det, der skal rykkes op? Og det har man ikke gjort, for selvfølgelig kæmper ens fagforening også jo for medlemmerne, hvilket de også skal. Så det er jo igen strukturen på det hele, der skal laves om. Ja.